Joachim Fischer, første kamp efter din skade, hvordan var det at være tilbage? Nu har jeg lige sådan noget at snakke med nogen inden dig, og det var en fin start, og det var rart at komme tilbage og spille badminton. Det er jo ligesom det, jeg har gjort det meste af mit liv, så det var en fin start, og ja, det var fornuftigt. Var der nogle tidspunkter, hvor foden lige var inde i tankerne, eller? Nej, det er den nærmest hele tiden, så det er næsten i alle dueller, men bliver forhåbentlig bedre med tiden. Men den har det, som den skal? Den har det, som den skal under de omstændigheder, som der har været, og de ting, så der er ikke noget, der er ingen undskyldninger. Jeg kommer til DM og er i så god form som muligt, men jeg har selvfølgelig nogle udfordringer, og dem må jeg selvfølgelig prøve at blive bedre til. Så var det første kamp, rigtig kamp med dig og Frederik, og I vinder rimelig komfortabelt. Hvad synes du om kampen? Jamen, det var egentlig en kamp, som jeg havde forventet. Vi tog det altså seriøst og spillede det spil, som vi mente var nok til, at vi kunne vinde, og det lykkedes. Og Frederik er nem at spille med, han er en ung fyr, som vil fremad, så det passer fint til mig. Og hvordan ser ambitionerne ud for resten af mesterskabet? Vi skal jo selvfølgelig vinde igen senere i dag, det er helt klart planen, og så skal vi møde Conor og Kolding i morgen, og det er en helt anden kaliber end det, vi spiller mod lige i dag, og så må vi se, hvad vi kan. Det er selvfølgelig svært at forlange, at vi skal have den store chance, men vi vil da gøre vores forsøg, og så ser vi på det i morgen. Tusind tak. Ja, tak.